Patrick, hvor lang tid har det taget at planlægge det her? Det har taget stort set lige så lang tid, som vi har været sammen, fordi vi blev meget, meget hurtigt forelsket. Og ja, det har hele tiden skulle være os. Vi kommer fra samme by, og det hele det spillede bare. Og hvorfor skulle det lige gøres på den her måde? Det er fordi, at jeg vil vise, hvor højt jeg elsker hende, og jeg ved simpelthen ikke. Jeg er helt mundlam. Ja. Hvad synes du, det var? Fantastisk. Fantastisk. Vi stod her for et år siden, og nu skal vi giftes. Jeg er helt... jeg har ikke lige forstået det endnu. Puha.